Det skete i de dage i november i gang, at det første kataloger sattes disse i gang. Det er jul, det er cool, det er nu man hygger sig bedst. Og det er julebal i Sisseland, familiernes fest. Med fornøjet glimt i øjet, trækker stiv vintertøjet til den årlige vandring op og ned ad strøget. Der bliver handlet pakke ind, der bliver købt og solgt. Tøsende sti i næsen, det er pissekoldt. Det er vinter, man forventer vel lidt kulde og sne. Det er da klart, at sådan en sti må komme bag på DSB. Intet vrøvl, de forsvoret, det er det helt sikre på. Men den første sti på sporet går møllen i stå. Folk de tripper, skælder ud og ser på deres ure. Sparker efter invalide, ynkelige fruer. Der er intet man kan gøre, de sure. Buschauffører gør det svært at praktisere julehumør. Gå så tilbage for helvede, siger stodderen helst. Men det er jul, det er cool, det er nu Simon Kold hygger sig med en hest. Mm-hmm.